historien om min længst forsvunden tid, om et bjergfolk og et dalfolk, og om deres bid og strid. Gennem i bjerget lå en skat, der ville blive sin nej og hel. Dalens folk besluttede, at de ville have den for sig selv. Folk i dalen, kom en dag et sendebud. Vi vil have den skat i ejer, ellers bryder krigen ud. Svaret er, de folk på bjerget, kom og se på, hvad der er. I kan ikke få det hele, men vi vil dele alt med jer. Der stod skrevet.